Jeg tror, det var i 1976, vi mødtes ude i Aarhus. Og det var under Christian den 4.s faner. Og vi fik at vide, hvordan Danmark det var et I-land, og Sverige det var et U-land, og Rigsrådet og alt muligt. Men det, der også gik meget op i, det var jo også hans kærlighedsliv. Ja. Det var jo. Og der var det romantiske menneskesyn, det var det, du gik meget op på. Ja, det kan jeg huske, at du også sagde meget om, at i modsætning til de andre menneskesyn, så er det romantiske det. Når man bliver gammel, så når man højdepunktet. Ja, så var der ikke noget højere bagud. Nej. Og det har du sådan set, synes jeg, selv levet op til. Hvad siger du? Det synes jeg, at du selv har levet op til i dit eget liv. Ja, det lyder jo pænt, men og godt, og fordi men, det er jeg jo lidt glad for, hvis jeg har. For sagen har jo været, at det har været den tid, vi lever i, har været forfærdelig i mange henseender. Man føler egentlig, at man har skulle leve under helt absurde betingelser for mennesket. At man ikke kunne komme rigtigt til ord, og at andre mennesker heller ikke kunne det. Det vil sige, at man stod i vejen som menneskeslægt i en situation, hvor menneskeslægten næsten var tvunget til at gå til grunde. Og den situation har virkelig været bare, synes jeg, fordi hvad så stille op, hvis der virkelig inderst inde er nogle chancer for at klare sig for menneskene. Så det har ligesom stået i hovedet af mig, at hvis man kunne bidrage til, at den alligevel måske havde en chance for at overleve, så ville det være det mest fantastiske, man kunne udøve faktisk her på jorden. Det har været det store mål med den sidste store bog, jeg har lavet på 10-1200 sider. Der lykkedes det jo i den bog om de to, som også omfatter i virkeligheden alle mænd og kvinder og børn i helt fra og Gottingen til i dag. Ja. Det lykkedes det i virkeligheden i den første periode, indtil renæssancen. Der lykkedes det virkelig for dem at få et forhold til hinanden. Når de fotograferede, når de blev fotograferet, ja, dengang var det jo ikke fotograferet, men så de altid meget glade på hinanden. Der var virkelig fryd og gammel, når de så på hinanden med. Og det kan de jo kun have gjort, hvis jeg også i virkeligheden har haft et nært forhold. Og så har man virkelig været helt galt på den, når man har ment, at det var ren fiktion, at de stod på. Men jeg tror, at det så ikke det var, fordi det var virkelig en trang, en dyb trang i mennesket til at overleve i en verden, som var virkelig god dengang, men som blev det endnu mere siden, fordi det var, siden var det helt omsorgs at tænke sig, at de kunne forenes i en inderlighed. Så når det så man så det lykkedes i de billeder, de lavede af hinanden, så tænkte man, så kan det være helt, det ikke være helt galt. Og så må jeg hellere gå videre med at lave sådan nogle tanker om det. Og de tanker har jeg så rullet ud i dels Christophus-bogen, og dels bogen om det oprejste menneske, som i virkeligheden var en ironisk titel, fordi en helt oprejste menneske, og så omhandlede tiden helt fra
og hulebordene til i vores tid. Og som var ironisk i den forstand, at det var en umulighed for dem at lykkes. At det var egentlig noget samme bagved, at bogen kan oprejse mennesker. Og i at der var så mange mennesker, netop en oprejse menneske, der derfor gik rundt fuldstændig sammenbøjende. Og forknødelig i virkeligheden, overlegne, afstumpet. Det var den figur, man også så som modstykke til Christofus og Jesus barn. Så der vi havde to modpoler. Det er de to modpoler, som jeg har forsøgt at skille, og som jeg håber, så kan få folk til at tænke over. Hvad vi skal stille op over for en situation, nok så håbløs, men også med et håb i os. Så der ligger ligesom den spænding, som bærer hele grundlaget for det hele. Det er sådan afgørende, før du skal sammen. Ja. Det var jo som så tit i livet tilfældigheder, fordi det var lidt tilfældigheder også, at vi boede naboer næsten. Ja. Dengang jeg begyndte ud på universitetet. Ja. Og så det, at du ville gerne spille tennis, og jeg er ikke altid en tennisbane. Du ville gerne spille tennis. Ja. Du spillede tennis, ikke? Ja. Jeg kendte Henning Møller, han havde en tennisbane. Ja. Og du havde ingen kørekort, og havde kørekort, og havde bil. Ja. Ikke? Og så var det sådan set, at vi havde brug for hinanden. Ja, i praksis. Ja, i praksis. Og det tror jeg er rigtig pointet. Ja. Og hvis folk ikke har brug for hinanden i praksis, ja, så glemmer de jo at se hinanden. Ja. Og selv i den her sidste situation, og det er en håbløs og svær situation, hvor man skal dø om nogle få dage, ikke? Ja. Så er det bare praktisk at bare så sidde og tale med hinanden, for der var nogle mennesker, der skulle vide, hvor tosset og tosset situationen er, og hvor svært det er at være uforknyttet, om man så må sige. Ja. Men vi har så alligevel formået i perioder, hvor vi ikke var så afhængige af hinanden rent praktisk og holdt forbindelsen. Ja, og det er så fantastisk, ja. Jeg synes, at det har ikke hindret os i at ses. Nej. Så der er anden end praksis, der binder. Ja. Det er din pointe, ikke? Ja. Det tror jeg, du har virkelig ret i. Fordi der er noget, der binder, sådan som kærlighed faktisk binder. Og jeg tror også, jeg ved, hvad der er med mig, så hvis ikke vi havde været tvivlende, men ikke hvis ikke vi havde været ved at sige køn, så tror jeg, vi havde levet sammen. Det var det også nogen, der troede, vi ja, det var faktisk sket. Jeg underviste lidt på Aalborg Postskole flere år omkring 1980. Der skulle vi så sove i to værelser, så det var fantastisk, så det fik vi så at vide, ikke? Og overnat. Og så sagde jeg på papir, det er nok ikke nødvendigt med to værelser. Og så gik den og ville snakke jo. Det var nok dengang, vi kom tre tomme bajersflasker. Det var dengang, vi kom tre tomme ølflasker i et bukskrivebord. Ja, det kan jeg huske. Ja,
forstanderen ned, han blev mere og mere tosset. Fordi det var ikke ligefrem en skole, der var anset for at være moderat med hensyn til sportsspil. Og da vi fandt ud af det, så fandt vi selvfølgelig også ud af, at den kunne også lige have en i Gangdom, der. Og det fik den så også skat overfor. Og så var jeg så nøjes med det. Den tid, som jeg nu fik af samme grund. Der var mange gange, hvor vi var ude sammen, hvor det var endnu ikke mindst dig, der var fræk. Men nu, det var jo heller ikke noget på spil på en måde. Nej, men det er ikke. Det var jo festligt, fordi vi var ude og skulle holde... Jeg kan også sige noget om... Vandslukning. Ja. Kan du fortælle den historie? Jamen, det var, du skulle ud til, jeg tror det er ude i Oksbøl, et eller andet sted. Og der skulle vi spise ude. Og så havde jeg samtidig, der havde haft en, et læsebrev i Jyllandsposten om, at det eneste, man kunne bruge arkeologien til, det var, at husbøl skulle have brandforsikring, fordi at når de undersøgte hus, så fandt de altid ud af, at det var brændt. Ja, det var lige sådan noget, ja. Og så var det så, at så begyndte de at snakke om at de havde gravet et hus ud, og så, at de havde gravet et hus ud, og det så tydeligvis var brændt, og så kom, du ved, så fik man sådan en indestængt latter, så det var næsten helt forfærdeligt, fordi man sagde, at jeg var lige ved at omkomme af grin hele tiden ind og stinde. Jeg kan huske det type, men der kom du heller aldrig ud mere. Nej. De havde lært lidt for meget om betydningen af brandslukning. Det var frygteligt, hvad du kunne få en, at du fik mig til at sige som type, jeg kan huske. Det var en, der hedder Hasseris. Ja. Han havde skrevet en speciale om modstandsbevægelsen i Randers. Og så sagde han, at det havde taget meget lang tid, så kunne jeg til at sige, det var måske fordi, det ikke var ret meget modstand over. Og det var jo en flabe til at sige. Ja, det var fandme uden i isen. Ja. Men det var sådan noget, der røg ud i munden, når vi var sammen. Ja, det var det. Det var frygteligt. Ja. Som, det var festligt og frygteligt, alt muligt på en gang. Ja, for jeg har sådan lige tænkt på, det var jo ikke pænt gjort. Men så har jeg også altid tænkt på i et forbindelse, at det pæne, det er sgu sådan altid dødkedeligt. Det pæne, hvad er det egentlig at være pæn, ikke? Er det ikke egentlig altid bare det at folde de andre, og folde de andres mening, og sige god for alt? Bare med sig selv undslipper med kritik. Men du er også god til at spille rollen også med det, fordi jeg husker engang, du var nede på Engelsholm. Ja. Du skulle holde foredrag om Christian 3. 4. Ja. Da du kom lige over for Ollerup, så du skulle have en øl at starte på. Ja. Og så gjorde du det, du tog rigtig mange slurker, og så fik du en ny øl, ikke? Ja. Men ved at du drak så mange gange små slurker, så blev det til, at du havde nok drukket 10 øl under foredraget, ikke? Ja, ikke. Det var det, folk de havde fik ud af det. Du drak nok kun 3-4 stykker. Ja, jeg var nok så meget sket. Ja. Jeg kan huske, du lå på bagsædet og sov på vej derovre i bilen. Jeg var simpelthen fuld og ødelagt af den foregående næste hændelser, ikke? Ja. Nej, men altså det der, som fik enorm, eller stor betydning for mig, det var jo, at
at hver gang vi var færdige med at spille tennis, så satte vi os ned, og så fortalte du, hvad du arbejdede med, og hvad du var i gang med, og hvad for nogle tanker du gjorde dig. Du fortalte om, hvad for nogle tanker du gjorde om det, du arbejdede med, og hvad du var i gang med, ikke? Ja. Og vi snakkede om hinandens liv og alt muligt. Ja. Og det er jo ikke særlig belæst, så, men der fik jo en masse ind. Ja, uden at skulle gøre noget, høre efter, ikke? Så det var vældig udviklende for mig. Ja, det er klart. Samtidig med, at du fik noget vi opringet. Verden, du set ud fra togfuren, ikke? Jo, det. Ja. Så Valmer har mange, jeg tror, jeg har mange gode forhold, der har haft noget i sig. Så jeg kunne mærke, at her var en mand, som jeg kunne bruge til noget, ikke? Altså, som kunne stille noget op med verden, jeg ikke kunne stille op med, ikke? Ja. Så, og at den vækst virkelig med, den var fantastisk. Og det, vi havde jo også rigtig mange gode ture sammen til Italien og Frankrig. Ja. Det var... Ja, vi var jo også i udlandet mange gange, og vi var i... Nej, vi var meget i Frankrig og i Italien, ikke? Italien, så jeg selv skulle skrive en bog om Italien, om Michelangelo og andre ting. Så på en måde har der været sådan et vigtigt spil, hvor vi har knyttet båndene faktisk tættere og tættere. Ja. Så... Jeg kan huske, at vi skulle have værelse det. Det første du gjorde, det var et, der stod og bumpede ned i sengen, om fjerden, de var gode. Når vi skulle have et værelse, du var altid inde og værke i sengen. Nå, og fjerden, de var gode i forvejen. Fjerden, de var gode. Ja. Og når vi skulle på restaurant, så var du altid ude og lugte ude i køkkenet, og du lugte der bag. Det var mange ting. Ja, det var mange skide ting. Ja. Men der er jo mange af sådan nogle venskaber, de glider jo ud nu, når at plus det er ikke noget, det binder sammen længere, så. Ja. Men det er jo glad for, at det er holdt. Ja, det var en sommer. Ja. Så det, den der er en virkelig indre behov for sådan noget, det kan få lov til at og ro, ikke? Altså, det har ikke altid været lige nemt, vel? Altså, det for... Så kan den, man er gift med, man bliver jaloux, og så kan den, man på en forhold, og altså, selvom det ene ikke har noget med, det her ikke har haft noget som helst med nogen jalousi at gøre, sådan er det jo. Og, Der er mange ting, der ligesom, man lige skal være opmærksom på undervejs i hvert fald. Ja, man kunne jo blive ved og blive ved og ved, men... Når jeg må sige, at tænke på det her med at slutte på toppen, det synes jeg, det er så... Fantastisk, det der med at... Ja, man synes det. Ja, at du laver måske dit hovedværk nu, ikke? Ja, jamen, det er rigtigt. Og så... Det er der også noget fint i, ikke? Så kan man så spørge om det ikke kommer som... en sidegevinst mere end som, er bedre som sidegevinst end som hensigt. Er noget, man fra starten skal satse på. Det du har satset på, det er jo hele tiden været i gang. Ja, det er. Og så kan man sige, så kommer du egentlig af sig selv. Ja, altså, det kan man sige. Fordi det er jo ikke noget, som man kan jo ikke
hvis man planlægger, når jeg er 88, så skal jeg ende der. Men det er jo det, jeg aldrig giver op undervejs. Ja, ja, det er klart. Så det er jo bevis på, at det kan lade sig gøre. Ja. Og blive ved. Ja. Og du har jo faktisk skrevet lige til det sidste. Det er jo ikke mange måneder og uger siden, du holdt. Ja, det her det sidste. Det har jeg jo. Det har været bare barsk arbejde i orden. Så præcis. Den kan jeg også sige, hvad kan man så mere forlange af livet, ikke? Ja. Altså, jeg siger, hvad kan man så mere forlange af livet? Nej, det kan man egentlig ikke. Nej, altså det er jo også... Altså hvis man siger, at... Men så vil man også gerne have, og det er også der, hvor vi sidder her, ikke? At man også godt have, at det bliver kendt lidt mere, ja, end det er kendt. Ja, ja. Fordi jo flere, der kender... Jo flere, der kender til den slags liv, jo mere håbefuldt synes man jo det er, og jo mere synes man, det er værd at blive ved og ved til det sidste. Ja, jo, det er det. Ja. Nej, jeg kan huske, vi var også i TV Syge sammen. Aha. Vi var i TV Syge sammen, og kan du huske, vi var i TV Syge. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja, det har jeg lige glemt. Det fik jeg ikke meget ros for nede på Askov. Nej, det gjorde du ikke. Det var værmest med til at skubbe dig væk fra Askov. Ja, i hvert fald. Og for mange andre ting også. Ja. Så, jamen det er rigtigt. Nej, men det koster jo. Ja. Det koster jo tit prestige hos dem, som man selv vil opfordre en værd pris. De vil være tosset på en. De vil ikke acceptere en. Altså, jeg blev jo aldrig accepteret på Aarhus Universitet. Det kan godt være, at jeg fik en disputatsstof, men den blev der kun tildelt mig i håb om, den så for evigt ville sende mig af helvede til begravet væk fra universitetet. Ikke? Så den er hård at betale den pris. Det har været værd. Det har været den pris værd. Det jeg fik i stedet for de fleste af de med aktørerne dernede, det var jo at man fik et fantastisk forhold til mange studerende. Det vil sige, at de oplevede jo at de kunne få råd om, hvad livet gik ud på, hver gang de var til undervisning. Og ikke mindst om ved fredagsseancerne på universitetet, hvor lærerne kunne mødes med de studerende. Og der blev det i gang på, bare kom der i gang på en student, luskede hen til en, og ville gerne høre, hvad mener du egentlig lige om det? Der var en, han var en meget sød fyr, og blev glad for en pige nede fra Østrig. Det skal Østrig skal man altid være bare som er søde folk fra. Men det var blevet og så kom han her og betroede sig til mig en gang. Han havde taget tilløb til det længe, kunne jeg være med. Han havde tilløb til noget, han gerne ville sige. Og så gælder det om at have god tålmodighed, ikke? Og det var jeg så held med, fordi så sagde han, ja, husk, kom han der og jublede af, og sagde, husk du, nu har du fået til at indse, at jeg aldrig nogensinde må gifte mig med en, bare af medlidenhed. Ja. Det,
det har reddet mit liv, siger han. Nu jeg ser stadigvæk pigen der, men det bliver ikke andet til det, og jeg kan ikke komme videre med det, så i virkeligheden kan man sige, at det forhold er afsluttet, så. Og det var han helt jublende glad over. Fordi han kunne simpelthen ikke bære at leve sådan et forhold, som var helt ulige. Og ville så gerne af en realistisk grund til, hvorfor at livet var ikke for de ulige. Helt ulige. Så sådan nogle oplevelser vil jeg gerne. Glemmer man jo aldrig, og det holder man sig lidt til, fordi det er ikke altid, man synes, man har været helt fin i kanten. Det er det jo ikke. Altså, samtidig så har man været lidt hård i filten også, for at få nogle ting igennem og sådan noget, men ja, sådan nogle nogle sønner er man gud, skal lov, men ikke en helt arv. Nej, det er jo nok at være, hvis du sagde, at det var egentlig ikke noget som helst. Det er jo nok at være, hvis du sagde, at det var egentlig ikke noget, at du kunne have gjort anderledes. Nej, altså, det er klart, at man har været røvhul i, når man er færdig. Ja. Hvis man har været i stand til nogenlunde at tage det på sig, nogenlunde, ikke? Så tror jeg, at så er man ikke slået allerværst fra det i hvert fald. Så ja, det var egentlig meget godt at få nogle af de her ting frem, synes jeg. Ja. Fordi så får man lidt at vide om, hvad man skal i almindelighed gå ud på, og måske også engang imellem, hvad det bør gå ud på, men ikke gå ud på. Og hvad skal vi ellers med det også? Så jeg vil i hvert fald gerne sige mange tak for tusind tak for de år, vi har haft sammen. Det har betydet uendelig meget for mig. Jeg har haft færre bekendtskaber end dig jo. Og fordi jeg er sådan det, man kalder en jævnbyrdig bekendtskab. Men du har sikkert haft flere livserfaringer, end jeg har. Ja, det tror jeg. De er anderledes. Hvad? De er anderledes. Det har været meget anderledes i hvert fald. Ja, men tak også. Så slutter vi samtalen med det. Det har været. Og jeg tror, det billede vil stå tilbage i, når ned i Frankrig ude hen brød til dig. Ja, det er rigtigt. Det skal vi have med. Fordi Frankrig, de har med, de bager brød hele tiden. Ja, det er det. Og du er jo en kender af det franske brød. Så du kunne straks smage, hvis det var mere end 2 timer gammel. Så når vi var ude på sådan et hotelværelse, der blev vi for øvrigt syge og var på sådan et værelse i flere dage, og så var jeg ude og hente brød hele tiden. For det så jeg. Det er jo meget sjovt ude af. Ja. Ja. Men vi kom jo derfra i det til, at jeg var jo godt pudret i hovedet, for jeg ved jo fra det mere østlige Frankrig, og så ind i vestlige Frankrig. Det var en vej, vi skulle hjem med det. Ja. Men det fik mig samtidig til at sige, at vi skulle gå over mod vest, i stedet for mod øst. Ja. Ja, jeg kan huske, du har jo byttet rundt på, hvor solen den stod op. For jeg sagde, at solen den stod deroppe i øst, så sagde du, nej, den stod op i vest. Ja, det kan være ikke rene undervejs, på den måde. Ja. Det var godt nok, Leo. Det synes jeg også. Ja, skal vi sige, det var det? Vi siger, det var det. Ja.